Velkommen til webinar omkring ændringer i huslejeindberetning til LBF Huslejeregister. Til start vil jeg lige sige, at vi har lavet mulighed for at få advarsel på bestemte brugere, at der ligger fejl og advarsler i huslejeregisteret, som man skal håndtere. Det sættes op i forretningsgang for indberetning til LBF overførsel, og der kan man indsætte bestemte brugere, der skal have den advarsel. Vi har på forhånd lavet nogle data klar, dannet data og indberettet, og det er også derfor, der bliver vist den her advarsel nu, at der ligger nogle fejl og advarsler, som vi skal håndtere. Så jeg går over i LBF Husleje indberetningsklienten og går på log og opsætning, og jeg kan så se loggen, som den hele tiden har set ud. Men der er nogle advarsler, og der er en enkelt fejl. Og den største ændring, der nu er lavet i forhold til LBF Huslejeregister, det er, at hvor advarslerne tidligere var indberettet, eller dataene, der tilhører advarslerne, var indberettet, så er advarslerne ikke længere, eller data til advarslerne ikke længere indberettet, men man skal håndtere dem manuelt, om de er okay, eller de ikke er okay. Da logbilledet her kan være en lille smule uoverskueligt at håndtere, og da nogle af advarslerne måske kan behandles ens, for eksempel at boligudgift er steget med mere end 10%, det kan jo være en hel afdeling, der har fået en lejestigning på over 10%, så har vi lavet mulighed for at håndtere disse særskilt og blive grupperet. Og det vil jeg vise over på menulinjen, hvor der før var kun 2 punkter, vis afventer og vis historik, har vi nu fået vis advarsler og vis fejl. Hvis vi starter med vis fejl, så vil jeg lige også starte, fordi vi har været så heldige at låne data af en kunde, så vil jeg lige starte med at vælge de data, vi har fået lov til at vise. Så vi starter med at vise fejl, og vi har nogle fejl, og de skal i virkeligheden behandles på samme måde, som de skulle før. Ændringen er nu, at ligesom at vi begynder at gruppere advarsler, så grupperer man også fejlene. Og man kan se, hvis man folder ud den røde fejl, som det hele tiden har været. Hvis vi så går over til vis advarslerbilledet, jeg skal lige sige, når man vælger en af dem, vis advarsler for eksempel, så vil kartoteket for, hvor der er advarsler, vil blive highlightet, så man kan se, hvad for nogle kartoteker man skal ind i. Så jeg trykker på boligudgift, der ligger advarsler til boligudgifter. Man kan nu se, at der er 3 typer af advarsler i den her indberetning, som har dannet grundlag for de her grupper. Der er nu, når det vedrører advarsler, så er der nu mulighed for at sætte markering for, om de er okay eller de ikke er okay. Som jeg sagde før, så er advarslerne, dataene, der tilhører de her advarsler, er ikke indberettet, men de ligger med en status advarsel ved indberetning. Så man skal tjekke, om de er okay, og enten gennemtvinge dem, eller man skal rette data, hvis de er forkerte. Det virker som hidtil, at man kan dobbeltklikke på de enkelte linjer, så navigerer man over i Unik Bolig på det pågældende lejemål, eller der er også navigerknap oppe i menulinjen. Hvis man gerne vil se under hver enkelt linje, kan man klikke på plusset, og så kan man se, der til den her linje hører
2 advarsler. Det kan man også se op på overskriften til gruppen, at der er en fejlkode 2121. Boligudgiftsbeløb er ændret med mere end 10%, plus at den samlede sum af boligudgiftstype 1 og 8 er ændret med mere end 10%. Boligudgiftbeløbet er ændret mere end 10%. Det er hvis nettohuslejen alene stiger med mere end 10%. Den samlede sum af boligudgiftstyper kan være både boligudgiftstype 1, men også 8, der er boligstøtteberettigede ekstraudgifter, f.eks. moderniseringer. Jeg kan dobbeltklikke, og som jeg siger, så navigerer vi over i Unik Bolig og kan se på lejemålet. Vi kan se under boligudgiftsdata, at der ligger en advarsel ved overførsel. Så kan jeg tjekke på varslingerne og se, at der er en varsling på det nye beløb per 1.1.21. Der kan være mange årsager til, at huslejen stiger med mere end 10%, og så det kan jo være ganske rigtigt. Og i det her tilfælde, der siger vi, det er fuldstændig korrekt. Så jeg går tilbage til mit indberetningsoversigt og siger markering for det lejemål er okay. Nu kan det jo så godt være, at jeg ved jo godt, at jeg har varslet den her afdeling eller de her lejemål ens, så de alle sammen er okay. Og jeg behøver måske ikke at slå alle lejemålene op for at vide, at de er okay. Jeg kan så på overskriften markere, at de alle sammen er okay og skal gennemtvinges over til huslejeregisteret. Jeg kan så tjekke de andre advarsler. Jeg vil lige sige, at jeg kan så folde selve gruppen ind, så jeg ikke kigger på den mere. Så får jeg et bedre overblik over at se, hvad der så er tilbage. Så har jeg fået en advarsel med, at feltet indeholdt i husleje er ændret fra nej til ja for varme. Så det er jeg nysgerrig på og dobbeltklikker på lejemålet og kommer over og ser, hvad der kan være med boligudgifterne der. Jeg kan godt se her, at jeg får en advarsel, og der var, at kontovarmen var 40.495, men nu bliver det pludselig 0. Hvilket jo godt kunne antyde, at det var en fejl. Jeg kan kigge på varslingerne. Der står kontovarmen 495, og der under varslingslinjer er der kun en råderet. Så må det være på lejeren, der er noget galt. Der er så en fraflytter. Det er der sikkert ikke noget galt med, så jeg tager indflytteren. Og kigger på varslinger. Og der ligger ganske rigtigt en varslingslinje på 0 kroner, som i det her tilfælde er forkert. Så jeg sletter varslingslinjen, så der nu er 495 i kontovarmen. Jeg lukker lejeren og kigger på boligudgiftsdata. Så ligger min advarsel her stadigvæk. Når jeg retter i data, så skal jeg danne data igen, før at den sletter advarslen, og den laver den nye indberetning, hvis der er en ny indberetning. Det gør man naturligt i klienten, men man kan trykke dan data. Nu vil jeg ikke gøre det i det her tilfælde, fordi jeg har valgt alle lejemål, så det tager lidt tid. Så
for at vi ikke sidder og venter på det, så gør jeg det på det enkelte lejemål ved at højreklikke og sige, at jeg vil først slette boligudgifter, der har fejl, og så vil jeg danne data igen. Men jeg kan allerede se nu, at der er ingen grund til at danne nye data, i og med at den rigtige at kontovarmen er indberettet. Så der sker faktisk ikke mere med det her lejemål. Selvom jeg trykker beregn boligudgifter per dato, vil der ikke ske noget, for der ligger ikke nogen fremtidige linjer. Godt. Går tilbage til indberetningsklienten, og det vil så sige, at jeg har behandlet den. Jeg så lader så være med at markere den, og så sker der ikke mere med den. Næste gang der bliver dannet data og indberettet, så vil den fejl ikke være der mere. Og nu troede jeg, at jeg foldede den sammen, men så kom jeg til at markere den. Det skal vi lige passe på med. Og så er der den sidste linje tilbage her, hvor jeg får en advarsel om, at der allerede findes en boligudgiftstype 8. Så jeg dobbeltklikker på lejemålet og ser, hvad det mon kan være. Der er en advarsel ved en overførsel af hjemfaldspligt til Københavns Kommune. Umiddelbart ser det jo meget fornuftigt ud. Der ligger også en indberetning for råderet køkken, og der ligger en gammel hjemfaldspligt på 26 kroner, hvor den nye er på 28, så der er sikkert en varsling på hjemfaldspligt. Og det er der. Det kan selvfølgelig være rigtigt eller forkert. I den her sammenhæng siger vi, men det er fuldstændig rigtigt. Vi skal varsle en stigning på hjemfaldspligten, så vi skal gennemtvinge advarslen. Så vi markerer for at gennemtvinge, og der er så ikke flere tilbage. Jeg kan se, at jeg skal passe lidt på, at jeg har fået lavet rod i den. Så huslejestigningerne gennemtvinger jeg, stigning i hjemfaldspligten gennemtvinger jeg, og den sidste rettede vi i data, fordi det var en fejl. Når der er markering i gennemtving, trykker man indberet, og den vil så indberette eller gennemtvinge de indberetninger, som vi til at starte med havde lavet, som var kommet advarsel på. Og så skal vi lige vente på, at Unik Bolig får forbindelse over til LBF. Og nu får vi så besked om, at 8 advarsler er gennemtvunget, plus der opstår nogle nye fejl og advarsler. De nye fejl og advarsler er fordi, at der har ligget data til indberetning, som jeg ikke har snakket om, fordi det ikke var nogle af de data, jeg havde forberedt. Med det kan man jo også sige, at man kan jo godt behandle nogle af dataene og gennemtvinge dem, og så trykke indberet, og så vil nye fejl eller andre fejl, man ikke har behandlet, vil komme igen, og så kan man behandle dem bagefter eller senere. Men jeg kan lige gå over i Unik Bolig og vise, at data ser rigtigt ud. Vi havde den her med hjemfaldspligten, hvor varslingen på de 28 kroner nu har status gennemtvunget, så vi kan se, at de er indberettet til huslejeregisteret. Og den med kontovarmen var rigtig nok, den lukker vi også. Så har vi varsling af budgetleje steget. Og der kan vi se, at den også er gennemtvunget. Og der var så en del lejemål, vi gennemtvang for en hel masse lejemål på en gang, og når vi navigerer, skifter
fremad på lejemålene, så kan vi se, at der er gennemtvunget på dem alle sammen. Godt. Så det var ligesom den største ændring, der er sket i forhold til huslejeregisteret, at advarsler ikke længere automatisk er indberettet, men skal behandles for at blive gennemtvunget i indberetningen. Udover det, så har Landsbyggefonden lavet 2 nye boligudgiftstyper, som hedder 11 og 12, og det handler om regulering af husleje. 11 tilbagebetaling af husleje, eller 12 efteropkrævning af husleje. Og det handler for eksempel om, hvis man regulerer lejen med tilbagevirkende kraft, så skal huslejeregisteret have det oplyst, fordi det skal videre til Udbetaling Danmark og i sidste ende give en regulering af boligstøtten for lejeren. Hvis vi tager et lejemål her, som for eksempel har en lejestigning 1.6.2020, så har der måske været klage over det, og man har nu fundet ud af, at man uretmæssigt har opkrævet en for høj leje i en periode. Så hvis vi nu vil lave en varsling til 1.1. med nedsættelse af lejen, så vil der automatisk komme en regulering for perioden 1.6.20 til 1.1.21. Jeg kan lige prøve at sætte en regulering af lejen ind. 1.1.21 starter den, men den gælder allerede per 1.6.20. Så siger vi, hvad skal lejen være? Det kunne for eksempel være 63.900 årlig leje, og hvor den varslede leje 1.6. var 68.760. Når jeg sætter det her ind, så spørger Unik Bolig, om den skal beregne en engangsvarsling på baggrund af den her ændrede leje, og det siger vi ja til. Hvis vi så lige navigerer over på lejeren, så kan vi på lejeoversigten se, at lejeren får som det første får en nedsat leje, plus at der kommer en regulering af det husleje, der så er betalt for meget i perioden fra 1.6. til 1.1. Den her regulering skal indberettes til huslejeregisteret, og det gør systemet automatisk selv. Man kan se hernede kommer der en fremtidig linje, men hvor det i Unik Bolig bliver opkrævet et samlet beløb for hele perioden på lejeren, så skal det indberettes månedsvis dækkende den samme periode til huslejeregisteret. Det vil sige, at der kommer en månedlig ændring på minus 405 kroner, der starter 1.6. og slutter 31.12. Samtidig er der selvfølgelig indberetningen af den nye husleje per 1.1.21. Ja, når vi så danner data på det her lejemål, så vil de her blive indberettet til huslejeregisteret. De 2 boligudgiftstyper 11 og 12, eller måske specielt 11, kan også bruges til at lave en midlertidig rabat på huslejen. Det kan være fordi, at lejemålet er forringet på grund af støj for renovering eller metrobyggeri eller andet, så man laver en midlertidig lejenedsættelse. Det vil Landsbyggefonden gerne have bliver indberettet som sådan en boligudgiftstype 11 med en midlertidig lejereduktion.
Så vi kan lige prøve at tage et nyt lejemål. (305). Så kan vi indsætte en varsling. Nu har jeg lavet en bestemt opkrævningstype til den her varsling, der så kan håndtere den her tilbagebetaling. Det kan jeg lige vise, når jeg har oprettet varslingen. Vi siger, at vi har en midlertidig lejenedsættelse. Det har vi fra 1. januar til 31.12.21 for eksempel. Hvad skal nedsættelsen være? Det er måske 200 kroner om måneden, 2400 per årsbasis. Og jeg siger OK. Opkrævningstypen er sat op til at håndtere den specielle udgiftstype 11, hvor jeg har lavet en tekst, der hedder lejerabat, og sat på opkrævningstypen. Når vi så danner data til huslejeregisteret, vi kan allerede se nu, at der ligger en fremtidig linje med minus 200 kroner, og der vil få beskrivelsen lejerabat, fordi det var den kodetabelgruppe, jeg havde sat på min opkrævningstype. Man kan måske lige bemærke, at der ikke ligger nogen slutdato endnu. Og det gør der ikke, fordi indberetningen kigger hele tiden kun 2 måneder frem, og der er lang tid til slutdatoen. Så slutdatoen kommer på, når man når længere hen. Det er ikke sikkert, at man på forhånd ved, hvornår lejenedsættelsen den skal stoppe, og så sætter man en slutdato på, når det er, man ved det, og så bliver den indberettet 2 måneder før, at den slutter. Ja. Det var udgiftstyper 11 og 12. Nu har jeg kun vist 11. Det er den negative. 12'eren, det er, hvis man efteropkræver noget hos en lejer, som jeg ikke har lige noget eksempel på. En sidste ting, som jeg vil vise i forhold til ændringer til huslejeregisteret, det er genhusningsdata. Landsbyggefonden vil gerne vide, hvis en lejer bliver genhust på baggrund af renovering eller brand eller vandskade, der er så voldsomt, at lejeren ikke kan bo i lejemålet. Så der er på lejerbilledet kommet en fane, der hedder huslejeregister, hvor man kan taste, om en lejer bliver genhust. Man kan taste en periode. Vi siger, at lejeren bliver genhust fra 1. januar 21. Det er ikke altid, man kender slutdatoen, så den kan man lade være blank indtil videre. Og så en adresse for, hvor lejeren flytter hen. Fik vi lige ramt kapsler. Og de her data vil så blive indberettet til huslejeregisteret. Man vil over på lejemålet kunne komme til at se sådan der. Så har I jo mulighed for at stille os en masse spørgsmål.
Jeg skal gøre opmærksom på, at den her seance, vi har haft i dag, den bliver optaget, og så får I den efterfølgende, så I kan sidde og se den igen, hvis det har interesse. Men som sagt, I skriver, hvis I har spørgsmål, og så bliver Martin og jeg hængende, indtil der ikke er flere spørgsmål, og dem skriver I til os i fanen question og chat. Martin, er du med? Kan du sætte din lyd til? Ja, Godt. jeg er med. Martin, Hej. det er så fint. Martin, jeg kan se, der allerede kommer nogle spørgsmål nu. Jeg tænker, folk lige skal have mulighed for at skrive til os. Men Ja, jeg kan se undervejs, er der allerede kommet et spørgsmål, som jeg kan starte med at svare på. Det er omkring at vise igen, hvordan den opkrævningstype til tilbagebetaling den ser ud. Så Sofie, hvis du kan hjælpe med at vise min skærm. ja, det sker lige om lidt. Du skal lige acceptere. Ja. Sådan der. Ja. Yes. Opkrævningstypen til tilbagebetaling. Alle opkrævningstyper, der indgår til LBF huslejeregister, de har jo en sammenkædning til en boligudgiftstype over i huslejeregisteret. Og boligudgiftstypen, den kommer fra kodetabellen, eller det vil sige, hvis det er mest korrekt, så er det jo, at udgiftstypen kommer fra LBF huslejeregister. De har jo sagt, hvad for nogle boligudgiftstyper man skal kunne indberette på. Men det har vi lagt ind i vores kodetabel, og man kan oprette sine egne udgiftstyper, bare man sætter en kodetabelgruppe på, der matcher en af udgiftstyperne over hos huslejeregisteret. Så når jeg laver en, skal jeg lige se om jeg kan finde det lidt småt, når jeg laver en type i min kodetabel, der hedder lejerabat, så laver jeg den med en kodetabelgruppe, der hedder tilbagebetaling, der er den, der svarer til type 11 over i LBF, der hedder 11 tilbagebetaling. Og det er så den boligudgiftstype lejerabat, jeg sætter på min opkrævningstype. Opkrævningstypen minder ellers ud over det som en helt almindelig opkrævningstype til opkrævning af leje for eksempel. Ja, så jeg håber det var svaret på det. Så har vi fået et andet spørgsmål. Er indberetning af genhusning en del af en proces, eller skal man indrette det på den enkelte lejer? Det skal siges, at jeg ikke ved, hvad de gør i udlejning endnu ved genhusning. Ja. Det er ikke umiddelbart en del af en proces med genhusningen. Genhusningen skal man sætte på de lejere, man genhuser. Det er så en lidt længere snak omkring et genhusningsmodul, som er undervejs i Unik Bolig, så det bliver måske fremadrettet en proces, men er det ikke lige pt. Jeg kunne måske også lige knytte den kommentar til det med genhusning, at det er jo ikke nødvendigvis, at en lejer bliver genhust i et lejemål, som man selv administrerer. Det kan også være, at lejeren vælger at sige, at vi har et sommerhus, hvor vi hellere vil bo, og så er det adressen på deres sommerhus, man skal taste manuelt ind. Ja, så bliver der spurgt om, hvad med installation af certifikat? Det er det samme certifikat, som man har nu. Der er ikke lavet ændringer i noget med certifikatet. Certifikater, det indlæser man
under ekstern og systemindstillinger og integration og certifikater. Og der kan man indlæse, der kan man importere et certifikat. Certifikat kommer som en fil, og det importerer man herinde, og så ligger det nede i databasen. Men det har I formentlig gjort, når I allerede indberetter til LBF huslejeregisteret, og det er det samme certifikat, der gælder til den nye version af huslejeregisteret. Så bliver der spurgt lidt mere ind til det med genhusning. Om man bør putte det ind på en anden måde, eventuelt med SQL-script, fordi man ofte har mange lejemål, der skal genhuses på samme tid. Det kan man jo gøre, hvis man har en liste af lejere, der skal genhuses, og man har det i et Excel-dokument for eksempel med en lejemålsnummer og lejernavn og hvor de skal genhuses, så kan man selvfølgelig putte det ind fra Excel-arket i databasen. Det vil jeg også anbefale, at man er meget forsigtig med og eventuelt får hjælp af vores dataspecialister. Ja, så bliver der spurgt til, om der sker nogle andre ændringer i LBF forretningsgang for overførsel. Og om der er andre ændringer i forretningsgangen. Der er ikke nogen ændringer i de andre forretningsgange. Der er kun ændringer til den, der hedder overførsel. Nu tager den lige lidt tid om at åbne, men det var det, som jeg så viste i optagelsen. I så, at der kan man sætte navne ind på, hvem der eventuelt skal have den der advarselsbjælke med, at der er fejladvarsler i huslejeregisterindberetningen. Og mens jeg lige venter på det, så kan jeg jo lige sige, at jeg har fået en dejlig besked også, at jeg har reddet en nattesøvn. Det er jeg da glad for. Tak. Det var vist med hensyn til det med certifikatet. Når man går fra, eller når huslejeregisteret ændrer fra 3 til 4, så er der jo en URL til indberetningen. Lige nu peger min på test over hos huslejeregisteret. Men i jeres database, der vil det jo være den samme URL, bare uden det her test. Og så lige nu står der V3 til slut, fordi det er version 3, man indberetter på lige nu. Det tretallet skal skiftes til 4, så det bliver version 4, man indberetter til. Så det skal selvfølgelig også ændres, når man har gået over på den nye version. Altså skifter man V3 til V4 i den der URL. Ja. Jeg kan se, at der lige er kommet et til spørgsmål, Martin. Ja. Det sidste det nyeste spørgsmål. Det er jo ikke sikkert, det er det sidste. Når man indberetter genhusning af forsikringssager til huslejeregisteret, skal vi indberette 0 kroner. Hvordan gøres dette?
Jeg tænker, at der er 2 måder. Man kan jo varsle den almindelige opkrævningstype for husleje med 0 kroner. Man kan jo også lave en af de nye, eller den nye udgiftstype 11, som er en negativ på det samme beløb, som huslejen er. Så det samlet set giver 0 kroner i husleje. Jeg skal ikke kunne svare på, hvordan LBF helst vil have, at man indberetter det. Jeg kunne godt forestille mig, at de gerne vil have gennemsigtigheden, altså at huslejen normalt for det her lejemål er så meget, også fordi at dataene jo bliver vist ude på danmarkbolig.dk, sådan at man derude vil kunne se, hvad er den normale husleje, og så vil de have rabatten, eller hvad man skal sige, den negative husleje for sig selv på den nye type 11. Jeg håber, det svarer nok, ellers så må vi grave lidt mere i det, men der kan I jo også spørge LBF, hvordan LBF forestiller sig, at de helst vil have oplysningerne indberettet. Ja. Det virker ikke lige til, der er flere spørgsmål. Og måske. Der kom lige et til. Jo, advarselslinjen er det ikke kun indberetteren, som bør få den at se. Jo, og det bestemmer man jo sig selv i forretningsgangen, hvem man sætter op, hvem der indberetter. Det kan jo godt være kun en enkelt person, men det kan jo også være, at man er flere, der skiftes til at gøre det. Så det bestemmer man helt selv, hvem der skal have den advarselslinje ved at sætte det op i forretningsgangen. Det er en bestemt bruger, eller flere bestemte brugere, så det kan man helt selv vælge. Og et spørgsmål mere i samme karakter. Hvorfor skulle den vises hos andre brugere? Det kunne for eksempel være, hvis der er en person, der sidder og har ansvaret for, at indberetningen kører igennem. Det kan også være, at man har sat det automatisk op, at indberetningen kører hver nat, eller 2 gange om ugen om natten. At så er der nogle bestemte personer, man har udpeget til at skal tjekke, hvis der kommer nogle fejl og advarsler. Og så er det de bestemte personer, man har udpeget til at skal tjekke data, der så får advarslen. Ja. Kan man opsætte, så kommer der et spørgsmål mere. Kan man opsætte, at visse advarsler ignoreres? Nej, det kan man desværre ikke. Jeg forstår spørgsmålet som om, at det er, at de fejl og advarsler, som man ser her i sit indberetningsoverblik, og der er det jo alle fejl og advarsler, man får fra huslejeregisteret ved indberetningen, der vil blive vist. Så jeg håber, det var svar på det. Og så bliver der spurgt, om advarslen bliver der til, man har godkendt fejlene og trykket indberet igen. Ja, det gør de. Og hvis ikke man behandler advarslerne, så går de jo også igen, hvis man bare danner og indberetter igen. Så vil man få de samme advarsler. Systemet vil prøve at indberette de samme data igen, når det der teknisk sker, når man laver en data, det er, at den vil slette de fejl og advarsler, der ligger, og så vil den danne de samme data igen, og hvis ikke man har enten gennemtvunget eller rettet i data, så vil det være det samme, man sender over en gang til, og så vil man få den samme fejl eller advarsel igen. Og
Så man behøver ikke at have hver eneste gang, at man har lavet en indberetning, nødvendigvis have alle fejl og advarsler væk. De vil jo så bare dukke op igen næste gang, der bliver dannet data og indberettet. Ja. Og så bliver der spurgt om nærmere, hvad er advarselskriterierne? Jeg kan dem ikke udenad. Det er jo Landsbyggefonden, der har sat advarselskriterierne op. Og det har noget at gøre med den måde, de har lavet deres huslejeregister billede på, eller hvad skal man sige, deres database, huslejeregisteret, hvad for nogle, når man så sender noget over, hvordan kan man så validere nogle data på forhånd, og der har de jo så også gennem tiden ændret lidt på de her fejl og advarsler, hvor de har fundet ud af, at nogen har måske været for restriktive, og de har sat nogle nye på, fordi de har ud fra nogle fejl, de har set, der blev indberettet. Landsbyggefonden har lavet en beskrivelse af det her database, huslejeregisteret, den hedder snitfladebeskrivelse, og der står alle de mulige fejl og advarsler, man kan få ved indberetningen. Nogle af de typiske er jo sådan noget med at måske lave et dobbelttjek på, om noget er rigtigt, hvis huslejen stiger med mere end 10%, hvis man indberetter noget, hvor huslejen stiger 50%, så kunne det jo godt antyde, at der var noget fejl, og det vil de så gerne fange ved at komme med en advarsel, at den stiger mere end 10%. Og hvorfor lader det lige landet på 10%? Ja, det ved jeg jo så ikke. Det skal man jo så snakke med Landsbyggefonden, hvis man er mere nysgerrig på, hvordan de har defineret nogle af de her advarsler, man kan få. Der ligger snitfladebeskrivelsen til huslejeregisteret ligger tilgængelig hos Landsbyggefonden, hvis man gerne vil læse om. Den er sådan lidt, godt nok lidt teknisk, men hvis man gerne vil læse om, hvad er det for nogle felter, der skal indberettes, og hvad betyder de, så, og især hvis man er nysgerrig på de der fejl og advarsler, så kan man læse det der inden for hvert kartotek, man indberetter på. Ja. Så er der kommet et spørgsmål omkring, var der stadig 2 muligheder for at få fejl frem? Altså, der kan komme fejl og advarsler, når man har trykket den data, som skal godkende, men det kan også komme fejl efter indberet. Ja, der kan stadigvæk komme fejl, når man danner data. Hvis der kommer fejl, når man danner data, så er det fordi, at vi allerede på forhånd ved, at der er noget galt med de data, man prøver at danne. Så det er den første sortering. Det er noget, som vi unik har lavet i indberetningen, at der allerede ved datadannelse bliver lavet det første tjek. Der er noget af det, vi godt ved allerede på forhånd, hvis der mangler, hvis man har startet en indflytningsguide, så der er kommet en ny indflytter, men ikke man har tastet navn og adresse under kontakten, og sådan nogle ting. Det ved vi på forhånd, og det er nogle fejl, man skal rette og danne data igen, før man indberetter. Så er der alle de fejl og advarsler, som vi snakker om her i forhold til huslejeregisteret, det er dem, der kommer, når man trykker indberet. Og det er jo så de valideringer, som Landsbyggefonden har valgt, der skal laves, når man overfører dataene til huslejeregisteret. Ja. Og så skal jeg lige se, der er kommet flere spørgsmål. Ja, vi har fået et til.
Ja. Hvis huslejen stiger med mere end 10%, skal stigningen være godkendt af kommunen, er der en, der oplyser. Ja, det er sikkert rigtigt. Og så kan man jo så sige, at så behøvede huslejeregisteret nødvendigvis ikke at komme med det som en advarsel. Men huslejeregisteret kommer med det som en advarsel på baggrund af, at de tænker, at det kan være en fejl, man har lavet. De har åbenbart set, at der er til kommer fejl på huslejerne. Ja. Det ser ikke lige ud til, at der er flere spørgsmål. Så jeg tror, at vi runder af lige så stille. Og siger tak, fordi I lyttede med. I får optagelsen. Jeg ved ikke lige, hvornår Charlotte hun får den lavet færdig, men hun skal nok sende den til jer hurtigst muligt i hvert fald. Martin, har du noget, du lige vil afrunde med? Nej, jeg tror, vi har været omkring det meste. Eller vi har været omkring det hele. Det er så fint. Jamen så vil vi ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Ha' det godt. Hej.